der var noget, var det character her under character, man kan være en Among Us character. Prøv at se, det skal der være, skal det være den her? Så er det ved at være jul. Ønsk dig en Mandy hoodie, t-shirt, plakat, bog eller musemåtte inde på denmandyl.shop. Hey, altså, det er den Mandy L her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video her på kanalen. I dag skal vi spille Roblox, vi skal spille gemmeleg endnu en gang. Og det første, vi skal gøre, det er, at vi skal huske at like den her video, hvis alle er vilde med gemmeleg. Kæmpe like, mand. Og en anden ting, vi lige skal kigge på, det er ind i spillet. Nu skal se ind i spillet. Der er nogle koder. Jeg har set, der er nogle koder. Der er en, der hedder Giftbox. Lad os lige prøve at se. Sådan der. Lad os se. Det virker ikke. Hvad hvis vi skriver Giftbox i et ord? Det virker heller ikke. Er det fordi, det er den her? Er det, skal vi skrive femmer? Den der? Okay. Nå, men så skriver vi den her Mystery Gift. Den virkede. Hvad fik vi der? Hvad fik vi ved Mystery Gift? Fik vi flere mønter? Fik vi... Skal vi kigge her i tasken? Props? Likesbox. Open. Var det den her, vi fik? Det kan da godt være, det var den, vi fik. Vi fik 50 af de her sådan, gems. Okay, lad os prøve at se her. Vi har lige nogle moneter, som vi skal brænde af, fordi vi skal have lidt mere til vores samling, så vi kan gemme os... vi kan være en AVM nu. Jeg tror det var en... Vi kan være en sniper. Vi kan være en sniper, venner. Det var fedt, mand. En sniper. Og vi kan være en truck i også militærbasen. Okay, vi kan købe en mere her. Vi kan købe en mere. Lad os prøve at se, hvad bliver den? En vandpistol i vandparken. Hvor er det fedt, mand. Og nu har vi ikke råd til flere. Lad os prøve at se her. Hvad kan vi købe? Hvad kan vi købe her? Kan vi købe noget for de her sådan gems, vi har fået? Jeg kan ikke huske. Der er noget whistleværk. Okay, så det korte og lange er, vi har ikke rigtig nok gems til noget som helst brugbart. Damn. Så nu skal vi se, hvem er det, der skal finde menneskene i dag? Er det Elling? Det var ikke det. Er Sofia og nogle andre, der skal finde os. Okay, hvor skal vi gemme os henne? På museet! Eller bliver det... Vi skal ikke... Det bliver museet. Yes! Nej, det bliver restaurant. Okay, for jeg gerne med at ændre mening sådan. Bum, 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 og så er de bare ændret mening. Okay, lad os lige prøve at se. Vi kan være en pizza... Det var det her, det var herinde, jeg skal finde pizzarummet, ikke? Fordi jeg skal være en pizza den der gang. Lad os prøve at se. Sådan her. Vi er mange pizzaer. Det kan man sagtens. Lock position. Jeg skal være en pizza. Det var det, jeg sagde sidste gang, vi spillede den her. Der skulle jeg prøve at være en pizza, ikke også? Så der er en, der er et lys dernede. Det er altså også rimelig bedst at gemme sig som et lys, tror jeg. Nå, men jeg glæder mig til, at jeg også får sådan nogle små nogen, som jeg kan gemme. Prøv at se den der. Og være et lille lys. Der kan man jo gemme sig alle mulige steder. Alle mulige steder. Nå, men det er i gang nu. Der er Asger, der er her. Asger, du kan ikke lide... Der er ikke flere pizza... Asger, du skal ikke slå på flere pizzaer. Asger slog os bare for vildt. Hvad sker der, Asger? Det tæller jeg med mig, det der, Asger. Jeg har købt nogle flere gems, fordi jeg har fundet ud af, at man kan være... Der var noget... Var det character her under character? Man kan være en Among Us character. Prøv at se, det skal der være. Skal det være den her? Okay, så nu har jeg den. Hvordan virker den? Hvordan får jeg den på? Er det kun, når jeg er inde i et spil, eller... Lad os lige prøve at se. Skal vi tage den ind i vores... I vores bag her, props, pet. Nå, det er måske, når jeg er finderen. Jeg tror, det er, når jeg er en finder. Så kan jeg være ham her Among Us-gutten. Jamen, det glæder mig rigtig meget til. Ved du, jeg skal være en finder. Kan jeg lige få lov til at være en seeker eller en finder? Hvad nu det hedder? Jeg skal være det hele, mand. Så er vi i gang igen, venner. Og jeg er sikker på, at den her gang, der bliver vi sindssygt gode. Skal vi lige se? Yes, vi skal nu være seeker eller finder. Jeg kan da finder, umiddelbart. Og hvor skal jeg lede efter folk hen? Det kunne jeg godt tænke mig i Haunted House, måske. Det kunne jeg godt tænke mig. Og så håber jeg, at jeg har mit Among Us kostume på. Fordi jeg har jo givet penge for det, så det ville være helt vildt fedt, hvis jeg havde det på. Okay, det er skolen. Yes! Jeg så... Prøv at se, venner. Prøv at se. Jeg har det på. Okay, det er nice. Det er nice. Nå, men vi skal lige observere ting her, ikke? Fordi jeg tror ikke, jeg har ikke prøvet at være det herinde før. Så der er bord og stol alle steder. Ja, jeg tror, det bliver svært for mig at huske alle de her ting. Jeg skal finde et rum, hvor det er lidt nemmere for mig. Det bliver ikke meget nemmere. Så der må kun være én pizza på et bord. Ja, okay. Got it. Så er der computer her. Så hvor mange computer har vi? Computerskærm har vi 1, 2, 3. Dem har vi 3 af, og så har vi 2 laptops. 3 laptops, faktisk. Men 2 på det her bord, 1 på det der bord derovre. Okay. Og er der noget andet? Okay, ved du hvad? Jeg går i computerrummet her. Skal vi lige se, er der for mange pizzaer nogen steder? Der er allerede en, der har fundet nogen her. Ja. Jeg gør, hvad jeg kan, okay.
Stod den der? Det var forkert. Lad os se. Herinde har jeg ikke været før. Så der ved jeg ikke, om der er noget af det, der er forkert. Jeg skal ind i computerrummet engang. Hvor var det, computerrummet var henne? Jeg er Among Us-karakteren her, ikke? Oh yeah, buddy. Jeg vil ikke bytte lige nu. Jeg vil gerne spille det her. For jeg skal lige finde ud af... Det går bare ikke godt, det her. Det gør det bare ikke. Hvad med herude? Og er der ikke en for meget? Er det ikke en for meget, den der? Åh, den var for meget. Og den der var også for meget, er den ikke? Der skal kun være en i midten, skal der ikke? Okay. Skal den der så være der? Det var mig, der skulle slå på den først, mand. Hvorfor kan jeg komme ind? Nå, okay. Det var, jeg prøvede at gå ind ad vinduet. Okay. Lad os prøve at se. Er der ikke for meget her? Er den der ikke for meget? Er det... Nej, der var to pizzaer, ikke? Jeg kan ikke huske, hvordan det skulle se ud herinde. Og jeg kiggede ind der og studerede lidt her. Der er et clue. Lad os prøve at se en gang. Hvad kan den give os, den her? En bookshelf. Okay, en bookshelf. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, den var herinde. Det var forkert. Det var ikke så godt. Hvad med bøger? Skal vi lige prøve at se? Ja, de er ikke blevet så meget klogere af. Men der er en, der er en bookshelf. Lad os prøve at se en bookshelf. Det var den dernede. Okay. Nå, men så er vi to tilbage, og jeg har tre liv. Er der nogen af jer, der har styr på, at jeg skal have nogle flere clues, eller så finder jeg dem aldrig. Jeg finder dem aldrig. Er der ikke en mus for meget, eller hvad? Der. Jo, er der ikke? Nej, det var rigtigt. Okay. Jeg tænker bare, man har ikke rigtig behov for en mus til en værbar, har man? Er den der for meget? Nej, okay. Jeg lader være med at sige. Jeg skal have noget liv. Hvor er der noget liv hen? Der må der være noget liv i sted. Er der for mange bat her? Jeg ved det ikke, mand. Kan I andre ikke lige spænde hjelmen engang? Jeg synes godt lige, I kunne prøve at finde dem, fordi jeg skal lige have noget liv, ikke? Lad os lige... Der må være noget liv herinde. Og mange... Jeg har fanget én, tror jeg. Goddammit, jeg har kun fanget én. Så jeg skal ikke blive slået ud. Det skal jeg jo ikke. Så det er... Okay. De har fundet én. Bartur. Så han vandt simpelthen den her. Bare 17... BA 17 tur. Okay. Jeg køber lige noget til min collection her. Jeg føler lidt, at jeg blev skammet der. Jeg fik linealen. Nu vil jeg jo helt vildt gerne gemme mig på skolen, jo. Men det kommer nok ikke til at ske. Okay, hvor skal vi gemme os den her gang? Lad os prøve at se. Restauranten, den har vi. Vil det være supermarkedet? Det er fint. Vi vil alle sammen gerne i supermarkedet og gemme os. Det vil vi alle sammen gerne. Det kan jeg mærke på det hele. Det er supermarkedet, der går ned den her gang. Nu skal vi se. Hvad kan jeg... en indkøbsvogn. Ved du hvad? Det synes jeg er fint. Jeg gemmer mig som en indkøbsvogn her. Det gør jeg. Sådan. Hvad har vi ellers, vi kan gemme os om? Altså, vi har ikke så mange ting. Vi har den her lille robot-agtige ting. Jeg ved ikke, hvor vi skulle kunne gemme den henne. Men i hvert fald, jeg føler, at det er godt at gemme sig som en indkøbsvogn. Det kan godt være, at jeg kommer til at æde de ord, men det bliver godt, det her. Nej, der er to mere, der gemmer sig som indkøbsvogn. Sofia og Victoria. Nej. Han ser det, men... de så det ikke med det samme. Kit, Bella, ser det med det samme. Nej, gå nu væk fra mig. Jeg troede, jeg havde fundet et helt godt gemmested. Vi har lige råd til at købe noget mere til vores samling her. Lad os lige gøre det. Nu kan vi være en laptop på skolen. Det glæder mig helt vildt bare til, fordi det er sikkert et helt vildt dårligt gemmested. Men det skal vi da være næste gang. Jeg har jo ikke ligefrem haft heldet med mig på noget som helst tidspunkt. Nej. Er det også den her gang? Ej, det er Gustav og Ninja og en anden. Okay, lad os lige prøve at se. Vi har fået noget nyt til militærbasen, så lad os stemme på militærbasen. Fordi vi har både fået en gaffeltruck, og vi har fået en sniper og alt muligt andet lækkert, altså. Så vi skal da 100 pp. En sniper, der ligger et eller andet crazy sted, de ikke kan finde, altså. Så hvor er sniper? Vi kan faktisk være flere guns. Lad os lige prøve at se. Jeg så nogen, der rent faktisk kunne slide en gun ned under her. Det er altså et godt gemmested, det her. Damn! Det er så ikke lige den, jeg ville have været. Jeg ville have været den der. Lad os lige prøve at se. Jeg ved ikke, om den er sværere at finde. Nu slatter vi den lige ind her. Vi gør det. Jeg har set nogen gøre det her, så Og den her gang, så spectater vi bare dem, som skal finde os. Og så kan vi hurtigt finde ud af, om de er i nærheden af os. Det bliver for fedt, det her. Det bliver for fedt, mand. Lad os prøve at se. Spectate. Vi spectater Sofie. Hvor er det, vi ligger henne? Vi ligger... Er det hernede?
derovre. Vi er under den bil, der er lige derovre. Og Sofia har ikke set os. Vi må lige... Kan man se os? Lad os lige prøve at se. Det kan man godt, hvis man ved, de er der. Du slår på en kasse, Sofia. Det var ikke det. Det var ikke den. Haha. Åh nej. Sofia. Du skal ikke hen til bil. Der sker ikke noget hen med den. Sofia, der sker... Det er godt lavet. Okay, skal vi lige spektage et skelettet? Ninja står her. Okay, hvad med skelet? Gustav er her. Det er Frej, der skal finde. Frej, du skal ikke finde os. Jeg siger det bare lige. Det skal du ikke. Det er en dårlig idé. Du skal ikke finde os. Hvem har vi? Det er os, der gemmer os her. Okay, så vi går lige tilbage til finderne. Vi skal lige sikre os, de kommer i nærheden af os. Og Gustav? Har ikke fundet os? Nej. Der er en inde under tanken. Åh, det er mega tavligt. Men vi gør det samme herovre. Hallo, lad lige være med det der. De skal ikke se os jo. Okay, så vi gemmer os herovre, ikke? Så der er en, der er den der kæmpe gør... Frej render rundt deroppe. Lad os se, Frej render rundt herovre, mand. Frej, hvad sker der? Lad os lige prøve at se. Hvor Frej er han? Der, okay. Så Frej er den, der har været tæt. Nej, Julia har også været tæt. Var det Julia, hun hed? Så Frej kravler herop. Der var ikke noget. Nej. Skal vi lige prøve at se, hvad var det, hun hed? Julia? Sofia, undskyld. Det er Sofia. Sofia er lidt væk, så hun ser os ikke lige nu. Okay, så Frej har fanget en. Det er også en svær bane, den her, vil sige. Okay, Frej har fanget to nu. Frej bliver super MVP. Okay, Frej er faktisk tæt på. Vi skal lige finde Frej. Lad os lige finde Frej. Og du er faktisk slet ikke tæt på os. Det er super fedt. Okay. Det kører, venner. Det kører det her. Sofia. Du skal ikke. Der er ikke... Er vi tre derinde? Vi er faktisk tre under bilen. Vi er tre under bilen, mand. Okay, Sofia går væk. Jeg tror ikke... Nej. Frej. Frej. Lad os lige prøve at se. Frej. Du skal ikke over til... Okay, der var et gevær, der løb væk her. Geværet løb væk. Okay. Vil du... Frej, nej. Det er for tæt på... Det er godt, det der. Det er stærkt, det der. Yes. 10 sekunder. Ved du hvad, jeg fløjter lige. Vissel. Det er mit første fløjt. Første fløjt. Vi klarede den. Bag 17. Tur var den, der var MVP. Det er også fint nok, vi overlevede den her. Det er for vildt, mand. Det er for vildt. Venner, vi får lov til at bruge vores Among Us... Seeker skin igen. Hvor skal vi? Zoo. Vi skal i zoo. Så meget skal vi finde folk i zoo. Ja, det tror jeg nok, vi skal. Jeg plejer. Og nogenlunde kunne huske dyrene, fordi de små dyr, der skal være 4 af dem. De store dyr skal der være 3. Og så er der nogen, der har undtagelser. Hjortene herovre, de er blandet med kaniner. Men der er 4 kaniner og 3 hjorte. Rævene herovre, der er 3 af dem. Der er 3 krokodiller. Der er 4 løver, og der er 4 tiger. Ja, okay, jeg ved ikke, om der er noget specielt system i det. Men der er i hvert fald... Herover er der 3 bavianer. Der er en slange... Nej, der er 2 slanger, ved vi. En lort. Er der en lort per habitat, eller hvad? Og 3 giraffer. Dyr... Vi må prøve at se her, ikke? Lad os lige prøve at se. Sugarcane. Lidt i tvivl, om der er for meget sugarcane. Lad os se. Elefanter. 1, 2, 3. Ja. Løver. Ser godt ud. Okay, der var noget derovre. Der er et bur herinde. Jeg så dig. Vi fik buret. Lad os prøve at se en gang. Så nu har vi i hvert fald fundet en. Og så skal vi lige have undersøgt de her lorte, der er rundt omkring. Så der er 2 herinde, ikke? Og man 1, 2, 3. Er der ikke en kanin for meget? Jeg er ret sikker på, er det den, der er for meget? Nej, jeg kan bare have overset en. Der er nok, hvad der skal være. Det er nok mig, der har overset. Og bjørne... ja, der er nogen. Den lort der skal da ikke være der. Sådan, vi fik lige lort. Hvor er det fedt, lorten lige bevæger sig. Tak skal I have. Det var sindssygt pænt af dig, mand. Good guy. Og der var et sugarcane for meget derovre. Okay, og hvad med girafferne? Der er 3 giraffer. Og det er, hvad der skal være. Så der er faktisk ikke for mange giraffer. Hvad med flamingoerne? Det ser også ud som om, der er, hvad der skal være her. Hvad med slanger? Er der for mange slanger? Nej. Det er der faktisk ikke. Så lige nu, der begynder jeg sådan at tænke, er det den der? Nej, okay. Damn. Lad os prøve. Skal der være en slange her? Det skal der sikkert ikke. Det var en fejl. Okay. Skulle der virkelig være en slange inde ved tigerne? Okay, der er 2 tilbage. Så vi skal have nogle health props. Så kan være, vi er heldige at finde nogen. Lad os prøve at se. Hvad med? Det er svært, det her.
Hvor er de henne? Vi skal finde to. Okay, der er health prop herovre. Health prop. Poop. Okay, så der er afføring for meget. Hvor kunne der være afføring for meget henne? Jeg tror, de fandt noget afføring derinde. Så nu mangler vi den sidste. Skal vi prøve at se her. Poop. Okay, lad os prøve at se. Elefanter, laver de ikke større lort end den der? Det var ikke den. Jeg kan ikke huske, hvor mange der skulle være herinde. Er den der? Nope. Okay, så lige nu kan vi ikke slå til mere. Klarede vi den? MVP Mario... Mario fangede 5. Simpelthen 5. Lad os se, hvor skal vi spille den her gang? Jeg går ud fra, at jeg skal gemme mig. Jeg må indrømme, at jeg ikke lige fulgt med et kort øjeblik, og nu er vi klar med en ny runde her. Det bliver noget værre noget. Lad os prøve her. Hvad kan vi gemme os om, som kan overleve runden her? Vi kan være et kamera. Vi kunne godt være et kamera. Vi kunne også være en... vi kan være en ekstra sandwich her. Kan jeg lægge mig ned i kurven, måske? Det kunne være fedt, hvis jeg kunne komme ned i kurven. Kan vi være en dobbeltdækker sandwich her? Ved du hvad? Jeg er en dobbeltdækker sandwich! Vi er i gang, venner. Der er allerede en, der har fanget 2. Jeg er dobbeltdækker sandwichen herover, og jeg er sikker på, at de ikke kan finde mig. Fordi hvorfor skulle det der helt normalt at være en dobbeltdækker sandwich? Det er da helt normalt. Fugl herover, han har ikke set mig. Jakob har ikke set mig. Der er ingen, der har set, at der ligger en lille dobbeltdækker sandwich her. Jeg vil godt lige gå væk. Jeg har bare en lille dobbeltdækker sandwich. Er han ramt madkogen i stedet for? Sådan. Det ser helt normalt ud. Altså, der er ikke nogen, der finder mig her, du. Der er ingen, der vinder mig her. Det kan du slet, fugl. Du skal lige lade være med at kigge på mig. Victoria er her. Ja. Så har vi Jakob. Han er den, der er tættest på mig lige nu, ikke? Nej. Du skal ikke kigge på dobbeltdækker sandwichen. Okay, så en af sikkerne er simpelthen blevet elimineret. Han har brugt for meget liv. Okay, fedt mand. Jakob, han går han. Det er godt, Jakob. Det er godt. Nej. Jeg kunne bare se forstanden. Det er ikke kendt på mig. Nej. Okay, ny runde. Okay, den her gang, der finder de mig ikke. Hvor skal vi hen? Lad os prøve at se. Jeg har fået nogle nye ting til vandparken. Det kunne være fedt at være derinde. Vi kan også være militærbasen igen, fordi så kan vi jo teknisk set godt gemme os under en tank igen. Men vandparken, der fik jeg jo også noget nyt. Det kunne vi da også lige prøve. Lad os prøve at se, hvad er det nye, vi har fået? Vi har fået en vandpistol her. Kan vi gemme den under noget? Lad os prøve at se. Det virker som om, vi kunne ryge let ned under vandet her. Kunne vi ikke? Hvor ligger vandpistolerne henne? Hernede. Okay. Så jeg er sikker på, at de ikke kan huske, hvor mange vandpistoler der er. Sådan der, dog. Jeg ligger godt nok nede i vandet. Det er måske ikke så godt. Ved du hvad? Jeg ligger her, dog. De finder mig aldrig. Sådan. Jeg finder mig aldrig, dog. Jeg har låst min position. Det er her. Jeg finder... Vent lige. Jeg kan lige købe sådan... Vi køber lige sådan her, mens vi venter. Det er en lærpotte til museet. Det glæder mig også til at prøve. Okay, de kommer. Der er folk, der fløjter. Du skal ikke herover, fordi den her vandpistol, den er altid lækket her. Nu stopper du. Prøv at høre. Det er godt, det der. Det er godt. Sindssygt godt. Du er level 23. Seeker. Du har styr på det der. Du vidste, at den vandpistol, der lå herover, den har altid skulle være her. Jens Robert, der vil jeg godt lige have lov at sige, at den her vandpistol, den skal ligge her. Så nu går vi lige over en gang. Jens Robert her. Ja. Jens Robert, vil du gå? Ja, det er fint. Gå efter den der. Gå efter Jakob. Det er meget bedre. Det bliver du gladere for, tror jeg. Hvis I kan fange Jakob, altså. Jakob, han laver sig om. Sådan. Jeg vil gerne lige have lov at sige, du skal ikke derned. Du skal... Nej. Hvad sker der? Det er værste omgang gennemleje nogensinde, det her. Og fordi det går så skidt, vi har vundet en gang. Det er slut for i dag, venner. Ellen kan ikke mere. Vi har tabt så meget. Næste gang går det meget bedre. Jeg håber, I kunne lide videoen, selvom at, jeg gjorde alt, hvad jeg kunne for at vinde. Giv videoen like, hvis I kunne lide den, og så ses vi. Hey!